Ja. Ja, goddag. Selvom der på videobilledet står Sida Nørgaard, så hedder jeg altså Peter Volden, og jeg er ansvarlig for 2 Ph.D.-kurser, dyreforsøgskundskab og et kursus i eksperimentel mikrokirurgi. Og det bringer mig så til titel på foredraget implementering af videopodcast i eksperimentel undervisning. Det er selvfølgelig ikke eksperimentel undervisning, men undervisning i eksperimentel medicin. Det drejer sig om et Ph.D.-kursus i dyreforsøgskundskab. Jeg har en lang erfaring med e-learning. Kurset blev oprettet som Sund 9, så det var det 9. kursus, som blev lagt på Blackboard. Og selve kurset er et kursus i anvendelse af forsøgsdyr i biomedicinsk forskning. Der er et lavkrav, at alle forskere, der arbejder med forsøgsdyr, får en kvalifikation. Og de kurser udbyder vi på Syddansk Universitet ved Biomedicinsk Laboratorium. Det kursus har af naturens art en meget stor praktisk komponent. Der er meget håndtering af forsøgsdyr, men også teknikker, som man anvender ved anvendelse af forsøgsdyr. Og det er ikke en selvfølge, at læger, som er for eksempel meget erfaren i kirurgi, også med det samme kan udføre kirurgi i forsøgsdyr, for topografisk anatomi er noget forskelligt fra den humane anatomi. Vi bruger altså dyr, primært mus og rotter, i kurset, og cirka hver 5. Ph.D.-studerende på sundhedsvidenskab på Syddansk Universitet anvender forsøgsdyr i deres Ph.D.-projekt. Og det handler her om de forsøgsdyr. Det kan være skræmmende for kursister for første gang at håndtere her de forsøgsdyr, og derfor er kurset lige så meget en tilvænning til at håndtere forsøgsdyr som mus på billedet. Anvendelse af forsøgsdyr er selvfølgelig ikke uden etiske overvejelser. Det er en del af kurset at gøre sig bevidst, hvad det betyder at anvende forsøgsdyr. Og de etiske principper, det er, at vi aldrig anvender forsøgsdyr, når alternativer er muligt. Så cellekulturer, computersimulationer. Og når man så anvender forsøgsdyr, skal man også anvende de mest skånsomme teknikker, det vil sige ikke invasive teknikker, hvor det er muligt. For eksempel billeddiagnostik, for at undgå, at man skal åbne dyr. Og så skal vi selvfølgelig anvende så få som muligt dyr. Det gælder til forskning, men det samme gælder også for undervisningssituationen. I Danmark bruges ca. 6.000 dyr per år til undervisning på de danske universiteter, så ikke kun i Odense. Og det kræver en tilladelse, ligesom det kræver en tilladelse at udføre dyrforsøg. Og tilladelse kan kun udstedes efter en etisk vurdering i Rådet for Dyreforsøg, og kun til personer, som er kvalificeret, og det betyder, at man skal have en kandidatseksamen, og man skal have deltaget i et særligt kursus. Til den praktiske undervisning bruger vi altså forsøgsdyr, og ofte er kursister utrygge ved at håndtere forsøgsdyr. Og for at lette belastning for dyrene, når man er lidt nervøs, kniber man måske lidt for meget, og en tilvænning er også en god idé. Og derfor bruger vi attrapper, for eksempel en hjemmelavet attrap af en plysbamse til venstre, hvor vi har sat et stykke silikone på øret med slanger, og så kan man ved en infuspose med lidt rød farvestof simulere cirkulation, og så kan man træne i at udtage en blodprøve fra sådan en legetøjskanin. Men der findes også kommercielle modeller på højre side. Det er en rottemodel, plastikrottemodel med halebener, og som der er en vindue til mave-tarm-kanal, og så kan man øve for eksempel oraldoseringer og udtagning af blodprøver fra halefenen. Det er meget praktisk, men det kræver igen, at kursisterne møder op på kurset for at deltage i den praktiske øvelse. Det gør i hvert fald, at kursisterne er mere trygge, når de kommer
og bliver konfronteret med rigtig forsøgsdyr, men det er ikke helt tilfredsstillende. Og derfor har vi besluttet, at vi vil inkludere videopodcast i vores undervisningsprogrammer. Og de videopodcasts, de kan bidrage til at gøre kursister mere trygge. Det er helt klart, nu har vi et års erfaring, og vi har helt klart et fornemmelse, at kursisterne er mere trygge ved, når de bliver konfronteret med forsøgsdyr. Men ikke mindst vil videopodcast omkring håndtering af forsøgsdyr også kunne reducere antallet af forsøgsdyr brugt i undervisningssituationer. Og det er en af de overordnede etiske målsætninger, som man har. Vi kan ikke omgå forsøgsdyr i undervisningssituationer. Man skal have praktisk erfaring, men vi vil altid forsøge at reducere antallet så meget som muligt. Og nu har jeg en eksempel med, hvordan sådan en. Men en af de videoproduktioner, som vi har gjort i samarbejde med Center for Kunst og Videnskab, er vedkommende eksempel. Det er en af vores dyrteknikere, der har stået model, samt nogle af vores rotter. Og det er en lille klip på lidt over et minut, som er en helt klar instruktion, hvordan håndteringen af rotter foregår. Rotterne her er opstallet i makrolonbur type 4. I et bur som det her må der gå 3 udvoksede rotter. I kassen har dyrene adgang til et skjul, hvor de kan gemme sig. De har også adgang til bideklodser. Desuden har de redemateriale som det her. Det bliver lagt oven på låget, så der er aktivitet for dyrene i at hive det ned igen. Selvfølgelig har de adgang til vand og foder ad libitum. Når man håndterer en rotte, så tager man den stille og roligt op. Man tager den ikke i halen, og man tager dyret ind til sig, og så falder den meget hurtigt til ro. Man holder den stille og roligt rundt om kroppen, og på den måde kan man meget let håndtere den. Ja, jeg overlader det. Så det er et eksempel, hvordan en videoinstruktion kan se ud. Meget enkelt håndtering af rotter. Vi har så mere komplicerede videos, hvor tekniske procedurer bliver illustreret. Erfaringen her med, det er, at de optagelser, som vi har gjort med en professionel fotograf igennem Center for Kunst og Videnskab, har været meget tilfredsstillende. Selvfølgelig er det, at man som kursusleder skal komme med et skript og en storyboard, men med en professionel fotograf er det næsten børneleje, fordi en fotograf kan visualisere med det samme, hvilke klip der skal tages, og som regel er det meget hurtigt overstået. Så en klip på et minut her, det optages på cirka et kvarter. Så det er meget hurtigt. Især at man får videoen redigeret tilbage er en meget stor fordel. Og ved hjælp af udviklingspulje for e-learn her på Syddansk Universitet, har jeg også haft mulighed til at jeg skal selvfølgelig også sige, at resultatet, det er faktisk et professionelt produkt med en meget høj kvalitet, som man sagtens kan anvende eksternt som visitkort for universitetet. Det vil ikke være en forhindring at bruge det for eksempel til distant learning, eller måske have materialet offentligt tilgængeligt på internettet. Til gengæld har jeg også haft mulighed for selv at anskaffe et videokamera og software til redigering. Og det store fordel er helt klart, at det er kort fra skript og storyboard til optagelse. Man går bare i gang og filmer de situationer, som man gerne vil formidle. Man kan også hurtigt tilpasse undervejs. Men man har en tendens til at optage alt for meget materiale. Man filmer simpelthen bare i det vilde vesten. Og det betyder, at redigeringen bliver meget tidskrævende.
Jeg har for nylig lavet en kirurgisk instruktionsfilm med 2 timers optagelse. Det tog mig 6 timer at redigere den, og resultatet var en instruktion på et kvarter. Så det er mange timer, man skal lægge derind. Og især det redigeringsarbejde er meget tidskrævende. Selve resultatet, det er, at jeg synes selv acceptabelt, og kan sagtens bruges til intern brug på lukkede systemer, f.eks. på Blackboard, men det er nok ikke et visitkort for universitetet som sådan, som undervisningsmateriale. Jeg synes ikke, det afspejler undervisningens kvalitet. Så der er man nok nødt til at trække på en professionel fotograf. Hvad bruges videos til? Vi har lavet en lille survey af de kursister, vi har haft på dyreforsøgskundskab. Lille materiale, men vi løbende vil udvide vores spørgeskema med nye kursister. Der viser det sig, at alle kursister 100% svarer, ja, jeg bruger videomateriale til forberedelse af de praktiske øvelser. Og med hensyn til efterfølgende brug, genopfriskning af hukommelsen, der svarer 57%, at ja, det gør jeg, og 43% har ikke brugt videomaterialet efterfølgende. Der er en del af kursister, der også bruger det som supplement til litteraturstudier. Det er så i dette tilfælde 71%, og i forbindelse med eksamensforberedelsen lidt under halvdelen 43%. Så alt i alt giver det mig et indtryk, at materialet bliver brugt som planlagt. Og bruges videoerne så ikke til, for eksempel tests på Blackboard. Det var selvfølgelig, fordi vi ikke har lagt tests på i Learn. Det er i det hele taget ikke forbavsende, at de her emner ikke bliver brugt med hensyn til videomateriale. Bortset fra forberedelse til forelæsninger, der havde jeg forventet, at de kursister også vil anvende videomaterialet. Hvad synes kursisterne om det? Det blev meget positivt modtaget. 86% synes, at ja, det er meget godt, med et meget godt udbyde med hensyn til de praktiske øvelser. Og så er der selvfølgelig 14 resterende procent synes, at det er for en stor del en positiv effekt med hensyn til udbydet af de praktiske øvelser. Så i konklusionen kan jeg summere, at videopodcast er positivt modtaget og anvendes som beregnet til forberedelse af øvelser. Gør det selv løsninger er tidskrævende og resulterer i videos af acceptabel kvalitet til intern brug. Men professionelle løsninger resulterer i kvalitativt gode videos, som kan bruges til ekstern formidling. Og det, hvad vi ikke har fået svar på, men hvad vi også meget gerne vil undersøge, det er, om videopodcast virkelig kan bidrage til en reducering af antallet af forsøgsdyr anvendt i undervisningssituationer.